velkommen til en video. I dag skal jeg spille lidt Roblox. Og I kan se, at jeg vil gerne give en lille undervisning på min brainrots. I kan se, at jeg har lidt her. Og lidt herovre, og så har jeg en ovenpå. Der har jeg skal lige holde øje med dernede. Men det er ikke min rigtige account. Jeg skal lige købe den der. Og så tænker jeg nok, hvorfor? Det er fordi, hvis vi går herover ind i den her, så kan I se, at så skal vi bruge den. Så skal vi også bruge en Chimpanzini Bananini. Jeg skal lige trykke kryds her. En Chimpanzini Bananini og en blandt andet. Så vi tager, der er den. Så vi tager den her. Så putter vi den over i flyvemaskinen. Sådan der. Så kan I se, så har vi den derinde. Og så ellers så prøver vi egentlig bare på at få det. Så der er ikke rigtig noget andet, men altså det er jo ikke min rigtige account der. På min rigtige account så har jeg sådan secrets og sådan noget. Men ellers så jo, så er det min rigtige account. Jeg skal lige holde øje med hvad der kommer. Er det ikke den her jeg skal bruge? Jeg tror det er den her jeg skal bruge. Jeg kan lige gå over i flyvemaskinen. Jo, det er det. Så skal vi se. Så skal jeg lige være der. Så kan vi se. Så er det den her, vi også skal bruge. Og vi skal bruge... skal vi derover igen. En Chimpanzini Bananini og en mærkelig fugl. Så det er nemt. Jeg skal for sortigt. Hvor er den der ting nu? Nå, den er ovenpå. Hvor meget plads har vi? Vi skal bare have 2 pladser mere. Ja, vi har nok til, at vi kan hvorfor siger jeg rebirth? Men jeg skal bruge en tralalette til at rebirth på min anden account på min telefon. Men nu så har vi den nede i flyvemaskinen der. Ellers kan vi vente på, at Chimpanzini Bananini kommer, og det kan den om 2 minutter. Så ja, mit kamera falder lige lidt ned. Sådan der. Så kan den der. Sådan der. Og hej Malte! Min lillebror Johnny. Så vi kan ikke rigtig godt høre ham, men altså... Så lige nu... Hej? Jeg tror ikke rigtig godt, I kan høre ham, fordi at vi ikke sidder inde på samme værelse. Malte? Vi skal have en Chimpanzini Bananini. Hvis du har en Chimpanzini Bananini, så vil jeg så gerne have den. Fordi jeg skal bruge den til flyvemaskinen. Hvor er du henne? Malte. Det er bare lige sådan, så du lige ved det. Og jeg har allerede 2 af dem. Så jeg mangler Chimpanzini Bananini og en... Jeg skal ikke rebirth. Jeg skal bruge den til at lave en ting ind i craftmaskinen. Jeg ser lige, hvor lang tid jeg lige... Okay, det er 5 minutter. Men jeg skal bare lige herover. Hvad har du der egentlig? Nej. Du har ikke engang noget. Nej, du har ikke noget. Men
Jeg skal craft en... kan lige gå over og tjekke. Den der... en legendary. Den legendary skal jeg craft. Jeg har den nemlig. Skal du også? Men er det ikke bedre, at jeg crafter den? Sådan noget, undskyld. Er det ikke bedre, at jeg crafter den sådan, så det er, at det er din? Så crafter jeg den til dig, men jeg skal først lige have den til mit indeks. Okay. Så jeg vender lige tilbage, når der kommer noget. Lige for chimpanzini bananini. Wow. Okay, nej, bro. Nej. Så mangler den der pingvin der. Det er også minus, den kommer. Så jeg venter for den fast. Chimpanzini bananini. Wow. Nej, ja. Den skal i craft machine. Så mangler jeg én ting. You are. Nip. Kaboom! Nå, vi klipper tilbage, når jeg har fået den. Så kommer den, der er gået 3 sekunder. Ja. Det kan jeg heller ikke, jeg har lige fået den. Babus, buddy. Men, nej. Nej. I'm coming and snatch that. I'm coming and snatch that. Jeg er til. Den er stadigvæk den. Har du ikke puttet den i craft machine? Ja. Er det ikke fedt? Nå, det tror jeg da, det var. Så nu skal jeg lige have puttet den her ind, og så skal jeg craft den. Jo, jeg kan. Nej, jeg har alt. Hallo, er det rigtigt, jeg har alt? Jo, det har jeg. Okay, det koster penge, og det koster også 15 minutter. Den er i gang med at blive lavet nu. Så vi vender tilbage, når jeg har fået den. Jeg har lige fået den der til Rebirth, man. Prøv at se. Nej, ja, jeg er ligeglad. Men så prøv at se. Hvis man så lige prøver at gå op her. Ikke. Vi prøver lige at gå ind i Rebirthing. Jeg kan Rebirth, men jeg gider ikke lige at gøre det lige nu. Vi skal nok gøre det. Bare rolig, fans. Vi skal nok Rebirth, men det bliver lige, når jeg lige har fået styr på det. Så hvad? Ja, jeg fik dig. Nå, vi vender tilbage, når vi får den igen. Kom, free spin, man. Det skal vi også lige have med på videoen, når det kommer. Okay, vi håber virkelig, vi får den der. Men det gør vi nok ikke. Ej, okay, jeg får den ved siden af mig. Enig. Altså, jeg vil rigtig gerne, hvis jeg nu går ind i spin igen, jeg vil rigtig gerne have haft den der. Altså, den der er sværere end den der at få. Eller 2 gange lock, det kunne også være fedt. Nu skiftede jeg lige karakter, mand. Hej mig. Hej, hvad hedder du? Hey, lad være. Au. Nå, ja, vi vender tilbage, når jeg får det. Videoen igen. Så lige nu, der er 1 minut til det der, og så bliver det nok i den næste video, at vi skal, undskyld hvis der er en, der græder, men bare min lillebror. Men hvis det nu er, at I
har en tralala, så må I godt skrive navnet FODBOLD bindestreg TOSSE og så et 6. Så er det mig. Og så skriver lige ned i kommentaren, at I har den, og hvad I gerne vil bytte den for. Fordi jeg kan gå med til alt. Undtagen lige min job to jobs are hurt. Den gider jeg ikke lige af med. Så ja, det er det. Men når tiden lige er jo gået, så kommer der den der igen. Det har jeg ikke brug for. Det er næste video review i hvert fald. Vi ser lige, hvornår får jeg den. Det gør jeg om 4 minutter. Så venter til, at den kommer ud. Jeg kunne også godt bruge Robloxen, så ikke wending skulle vente så meget. Men kom nu, altså. Jeg gør mig lige hurtigt ud og se. Hvor lang tid er der? Okay, det kommer. Hvad skal man så gøre? Nå, man skal bare stå her. Ej. Fedt, mand. Nå, men jeg vil sige tak fordi... Hvad giver den? Jeg vil sige tak fordi I så med på den video. Husk at smide et like og subscribe, og så ses vi i næste video. Bye.